af de nyeste ord er coronafatig, som betyder, at man er ved at være træt af coronaepidemien og de restriktioner, den lægger på os. Og det er noget, vi kan genkende i Trykkefrihedsselskabet. Vi er ærligt talt ved at være godt trætte af ikke at kunne operere sådan, som vi plejer. Men vi har jo trods alt fået afviklet de arrangementer, som vi skulle have afviklet i foråret, nemlig vores møde om antisemitisme, som vi afviklede 1. september, og også vores generalforsamling, som vi jo måtte udskyde et halvt år. Så nu har vi en ny, frisk bestyrelse, og vi er klar til at tage kampen op. Og vi fik også lavet uddelt vores SAFO-pris 2020, som jo gik til den svenske socionom og journalist Gunnar Sandelin. Det var meget fine arrangementer, og vi er godt tilfredse med dem. Nu er så problemet, at vi kun kan samles 10 mennesker, og det giver jo ikke nogen mening at lave møder i traditionel forstand. Men vi vil ikke give op, og derfor så har vi besluttet forsøgsvis, at det næste møde, som vi havde planlagt, som vi kalder Identitetspolitik, det nye sort, og som foregår den 24. november kl. 19.30, at det vil vi lave elektronisk. Vi vil streame det live, så alle har mulighed for at deltage, bare I logger jer ind via vores hjemmeside. Der skal nok komme flere oplysninger om, hvordan man gør det. Jeg kan varmt anbefale jer at holde øje med det. Det er et virkelig, virkelig spændende møde, hvor vi har inviteret forfatteren Marianne Stidsen og Peter Aalbæk Jensen og Henrik Dahl til at diskutere identitetspolitik og MeToo. Og det bliver rigtig, rigtig godt. Vi glæder os meget til det. Vi vil som sagt streame det live på Facebook, men hvordan og hvorledes det helt præcis kommer til at forløbe, det vil I høre mere om. Det er bare vigtigt, at I ved det allerede nu, så I kan forberede jer på, at vi holder mødet live. Og det vil også være muligt selvfølgelig at stille spørgsmål til paneldeltagerne, mens mødet foregår. Så jeg håber virkelig, I vil tjekke ind og følge det. Også fordi, at hvis vi ved jo ikke, hvor lang tid, at de her restriktioner i forsamlingsfriheden, de vil vare. Så derfor så planlægger vi, at hvis det går godt, så vil vi lave flere møder på den måde. Men I hører fra os igen, lige så snart, at vi har nyt at berette.